Kan I også... Nu skal det ikke blive for meget. Altså, vi kan jo sagtens komme ind til Nykøbing, så kan det ikke det? Det må vi godt. Jo, vi kan godt komme ind til Nykøbing meget nok. 20 kroner, men altså... Altså, ja, eller ikke nu, men altså lige nu. Nu følger du på kameraet. Hvad? Ja, præcis. Ja, det tænker jeg. Der skydes. Ja, for satan, det er jo... Det Fire in the hole! Ja. Oh, hit! Oh, hit! Shot! Ej, jeg smadrer kaffe. Undskyld, vi har skrevet lige en aftale. Ej, fuck, mand. Ej, hallo. Lige, jeg skød fuld kast. Ej, noget pis. Der er lige kommet fugler i dag. Jo, der er. Ej, det er løgn. Ej, det er løgn, det der. Bare bygge det. Bare lad fuld kast. Ej, noget pis, mand. Shit. Ej, det er first. Jeg har også. Jeg håber ikke, der var nogen fugle hjemme. Ej, virkelig undskyld. Undskyld. Bare lige lavet den. Han far lige lavet den. Jeg ved ikke, om han har lavet nogen af dem. Shit. Pis. Nå, men du skal ikke sige noget, du skal vise ham videoen. Nej, jeg skal ikke vise ham videoen. Det skal jeg da også bagefter, men jeg skal lige sige til ham. Fuck. Ja, han bliver sur, han bliver mega sur. Fuck. Ej, noget lort. Dumt. Ja, det er typisk. Og han har lavet den. Det tror jeg. De har lige lavet den sidste weekend. Kan vi ikke prøve at tage den med? Ej, undskyld, sorry. Det er virkelig skidt. Ja. Og så lige fuglekassen.